Velkommen til episode 1 af One in the Friendom, hvor jeg sidder og camper med en ven. I dag har vi Omega Swagger med. Kan du sige hej? Hej. Det lyder frækt. Pissefrækt. Og game mode, det er jo selvfølgelig One in the Chamber, siden det hedder One in the Friender. Men ja, det er bare One in the Chamber. Vi kan godt sige, det jo, vi laver flere episoder i forskellige game modes. Og vi sidder over hjørnet her. Hopper vi frem her, og så skyder ham der. Og så var på den her. Swagger, det var dig, var det ikke? Jo, jeg er over ved sådan en statue, stor en. Jo, det er også mig. Det er mig, der er herovre. Okay, men der er en lige der. Jeg fik ham. Yay! Okay, sådan der. Okay, nu. Hej. Kan vi defender det afsted? Okay, jeg har sat skud. Wow, der kommer en. Nej, fuck. Wow, han har 2 skud. Shit. Yeah. Got you. Du siger lige til, hvis det er dig, der kommer, okay? Fuck. Jeg døde igen. Du siger lige til, hvis det er dig, der kommer over. Ja, jeg har fucking sidste liv. Eller nogen af dem, jeg har fucking sidste liv. Ja, men du siger lige til, når du kommer over. For jeg dræber dig, hvis du ikke siger det. Nej, jeg dræber dig, hvis du ikke siger det. Lå! Hacks, mand. Nej, så dør jeg kraftigt. Kan nu er jeg inde ved sådan et toilet? Jeg døde helt. LOL! Altså, kan nu fucking... Hvordan fuck kan du dø helt, når du starter med at campe over mig? Lige at blive nakket, og så bliver jeg Hipfire. Var det vildt? I'm going to stock in here. Pas på. Det er endnu en, det er endnu en. Dum. Vi begge to har kun 1 liv. Nej, det er 3 mod 3. Vi alle sammen har kun 1 liv. Jeg har jo på Brøndby, hvad så? Jeg har jo sgu på Brøndby. Skal vi så kæresterkamp? Den leger vi. Den leger vi i aften. Du lader være med at skide på en live commentary. Det er ikke skide, der er sandt. Jeg kommer ikke ind i liv. LOL! Hvordan kan han ramme mig? Aimbot Arne, mand. Aimbot Arne. LOL. Det kan bare spille noget domination eller sådan noget. Nej, din pik. Hvad? Vi skal jo fucking spille det her jo. Og så skal du komme over til mig. Du kan bare fortsætte videoen. Vi tager bare nogle par games. Det har jeg lyst til. Simpelthen. Jeg synes, at hvad med at sidde og skide på en live commentary, ærligt talt. Det er fedt dyr, mand. Det er virkelig uforvirrende. Der er bare ikke nogen, der kan lide magma overhovedet. Fuck magma, mand. Magma bliver mørk. Det er stedet for magma. Så får vi sikkert en eller anden vertigo, og så... Yes. Hvad er det, career? Okay, nu er vi er dernede, hvor det var, vi var sidste gang, okay? Det hvor vi bare stod og legede, okay? Nej, det kan vi ikke være. Hvorfor? Fordi... Det kan jo bare blive skudt for. Vi skal være inde i det der hus. Det der kontrolhus nærmest. Ude på kanten. Okay, det tror jeg, hvad jeg mener. Det er det, du kan se på billedet. Det der er ude til venstre. Venstre eller højre? Med sådan en helikopter og landingsplads. Nå, okay, ja, det er okay.
It's right over there. Oh my. Jesus Christ. Maka Tobacca. Maka Krævbakke. Jeg skal... Okay. Jeg starter helt nede i den anden ende, så det er sådan. Jeg spawner lige ved siden af. Hvad? Jeg spawner lige ved siden af. Jeg er så glad i dag. Jeg er så glad i dag. Jeg er næsten dernede. Bare nak dem, der er der. Er det dig? Jeg er inde i huset. Okay, det er også, jeg er også inde i huset. Nå, nu bliver jeg dræbt. Nak alle dem, der er der. Nej, jeg er i området. Jeg er på landingspladsen. Kom ud på landingspladsen. Jeg er derude. Der er en derude. Så nak ham. Vi er 2 mod ham. Der. Sådan der. Okay. Inde i huset. Hallo, kom Jeg ind. er der. Jeg er der. Okay, come on, we gotta camp. Streamer du stadig? Yes. I'm live streaming. Nej. Jeg har ikke nogen skud tilbage. Jeg optager. Der er jeg. Skal jeg skyde af? Nej, det skal jeg. Stå helt stille. The fuck? Survivor bonus. Jeg er stadig... Der kommer en herud, der kommer en herud. Nå, nej, det gør jeg ikke alligevel. Dum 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 dum. Der kommer en herud nu. Ham tager du. Du tager derudfra, jeg tager over for den anden dør af. Jeg tager herfra. Men jeg har sagt flere skud, så det er bare sådan lidt. What the fuck? Vi får kun 4 personer tilbage. Vi er mod 2 lige nu. Skal vi så ikke bare rush den sammen? Nej, vi er mod 3. Nå ja. I'm gonna break. Nu kommer der en hen til os. Er det guy? Vil jeg være rigtig idiot, hvis jeg den nakkede dig nu? Jeg synes, man er en idiot. Hvor fuck er de alle sammen henne? Prøv at stå helt stille. Nej, du må gå ud. Prøv at stå helt stille. Nu skal du dø. No, I got no ammo back. Shit. Det er godt, det var dig. Jeg har lige været skudt skud af. Jeg sidder bare og tænker, what the fuck, sidder de bare knife hinanden, eller hvad? Det lyder som et ur. Prøv at høre. Hey, der er også 2 mod 1. Skal komme med rush ham sammen. Kom så. Han har et skud. Fra hver side af. Yeah! Jeg distraherer ham. Kom så. You can't fanging me. You can't fang. Okay, det fanger dig. Jo, du skal knife mig, hvis du fanger mig. Hvis du finder mig, så må du gerne knife mig. Ellers du får fat i mig. Knife mig, hvis du kan. Ej, det kan man jo ikke. Det kan man jo ikke. Jeg kan se dig. Okay, lad være med. Hvad gør det? Han tror sikkert, at jeg bare jagter dig, men de skal lige have at vide, at vi faktisk er friendly mod hinanden. Kom, de skal lige have at vide, at vi faktisk er friendly. Vi sidder bare og skyder hinanden i hovederne. Jeg har da et skud. Dø! Kan man, det mener også en gang, så var sådan en glitch, hvis du lå lige her, kunne du se ned med. Trickshot? Jeg kan godt.
Godt, kom herop. Nu. Kom, jeg sætter lige min sensitiv på 14, så jeg kan lave ordentligt trickshot. Hvad plejer du at have din på? Jeg har den på 9, så man kan ikke styre sigtet, hvis man har den på højre. Det kan man godt. Det er bare svært. Hvad laver du? Ej, det var ikke fair. Jeg har kun 1 liv tilbage. Må jeg godt lige nakke dig en gang? Så er der 2 liv tilbage. Nej, det tror jeg ikke på. Ej, det er lidt fair. Lad være med mad. Der er ikke nogen, der fucking er livet endnu. Må jeg lige nakke det 2 gange, så vi begge 2 har... hvad hedder det? 1 liv tilbage. Hvis du kan ramme mig. Ja, for en knife. Du har også godt et skud tilbage. Nej, det gør jeg ikke. Nej, for mig, hvis du kan. Men du har en lille tidsmand. Hej. Jeg har også min sensitiv på... Hej. Ja! Okay, nu sætter jeg lige min sensitiv ned. Vent lige. Sådan der. Beat spin me right spin. You go down when you go down, down. You set my hair right around, right. Hvor bliver du af? Nej! You can't escape me. No! If you come, I will kill you. Set my head right around, right around. When you go down, when you go down, down. Ej, lige lad mig flyve, så må jeg godt lige nakke dig på. Hallo? Ej! Ej, jeg vil være med at gå til nakke dig, please. Det er sjovt. Det er bare sjovt, det er ikke piskeligt. Okay, jeg har 1 liv tilbage. Jeg skal lige se, om man dør, hvis man hopper herned. Det gør du. Tror du, man gør det? Ja. Okay, der bliver lidt en syge trickshot. Bare en cam ting. Survivor bonus. No funny kill game. Why? Kan vi ikke spille noget simulation nu? Nej, det kan vi ikke. Desværre. Okay. Skal vi spille en mere? Okay. Den her gang nakker du mig fandme uden lidt. Ej, du er sikker? Ej. You set my head Gør det ikke en YouTube, hvis jeg vil en rating. Jeg ved ikke, hvad fuck det er, der skete der. Fuck only. Ja, den der lyd. Gør det ikke en YouTube? Gør det ikke en YouTube? Baby run. Gør det ikke en YouTube? Burn Warns the Deed, den er så mega grineren. Små Warns the Deed. Jeg har også en anden en, jeg kan lægge ud med 3. Så skal jeg lægge ud på et tidspunkt. MP3? Ja, hvor der er en eller anden børn, der rager. Jeg er bedre end jer. Hvor er du henne? Jeg er bedre end dig. Ja. Men det der underlige... Jeg er inde i et hus, hvor der er sådan en lang bord i. Lige nedenunder. Så er oppe ved de der computer. Kom, vi mødes nedenunder, okay? Nej, vi mødes oppe ved computeren. Der kan de kun komme lige foran mig. Siger til, hvis du kommer ind, ellers dræber jeg dig. Jeg har kun 1 liv tilbage. Nå, seriøst? Okay. I'm gonna break. Det er din egen dogname, det er mig herovre. Er du bange for dig? Det er mig dernede i enden. Hvor er den nede i pølseenden? Kom, vi går begge to derned. Kom, du står her i headpicture. Come on, we the final survivor. Du står her i headpicture. Du skal fucking ikke hækle, så har du chance for at dø. Der var en mand.
Hvis du står bumstille, så har du chance for at dø. Men jeg er ikke bumstille. Jeg bevæger mig. Grunden til at døde på mit første, det var fordi jeg havde en... Nej, så dør jeg kraftigt helt. Det er det, jeg sagde, man. Du skulle ikke have glitch. Jeg har alligevel været død. Det første 2 døde var fordi jeg havde min sensitive på 14 eller sådan noget. Det er faktisk Har du uploadet videoerne? Hvad for en? Eller er de her to en video? Er det alle de her spil en video? Det er en. Hvad? Det er en video. Også din stemme, hvor du spiller på Magna. Den fucker også lidt. Come Jeg on! prøver at høre. Jeg ved det godt. Human domination. Domination! And kill the They want to die. He wants He wants to die. Oh, he got the D. Oh, he got the D. Prøv at se hans øjne. Prøv at se øjet. Var det ulækkert? Jeg kan ikke se det. Prøv at kigge ind i hans hoved. Jeg kigger også ind i hans hoved. Jeg kan ikke se noget øje. Lulu. Midspin, ring, round, ring, ring, round, round. Kan nu sidde de to dernede og kæmpe. Bare lad dem nakke hinanden. Nej, de skulle i party. De gør det samme som os. Seriøst? En mod en, no name. Ja. Og jeg har et liv mere. Det Han må har I. ikke nogen skud, tror jeg. Nej, det har han ikke. Han er på vores side. Midspin, midspin. Han har kun et liv. Du kan lige så godt bare tage chancen. No name. Han har kun et liv. Come over here. I want you got a drink. Can I got a drink, please? Come on, I want a drink. I want a drink. Han nakker dig. Okay. Okay, I want this. Han er fin. Ew. Fuck him. Now I'm going to shoot you on the face. Du skal aldrig stole Han på har ham. altså også et skud. Skal du lige tænke på. Det vil jeg godt, men jeg skal aldrig stole på ham. Jeg siger, hvor han er, okay? Han er dernede. Jeg ved sgu godt, hvor han er. Midspin, been har slet ikke around, udtalt det roligt, me eller? around. LOL! Fuck you! Okay, nu dræber han bare næste gang, hvis han prøver på noget. Relaxing killer.